Kan du lide det? Ja, jeg elsker, at de prutter. Ja, det er så fedt. Så er vi på samme hold. Jeg læste et eller andet sted, du godt kunne lide biler. Det kan jeg også gøre. Okay. Jeg tror, jeg har været lidt for min bror. Ja, okay. Fordi at, ikke min mor, men min bror. Ja, okay. Fordi han er totalt bilnørd. Men hvad, har du fået passionen tilbage til svømning så for alvor med sådan en medalje, eller? Ja, ja, det er sikkert. Okay. Det er jo lidt noget andet nu, kan man sige. Der kommer også et nyt pres, og der er nogle forskellige ting, som sådan... Ja, de skal falde ind og sådan og tilpasse mig i den her nye status, jeg har fået, ikke? Jo. Så ligesom at nå ud til mange personer og håbe, at man kan inspirere folk og sådan. Så det er jo lidt, altså det kommer meget ind på, hvordan man bruger det, ikke?